Vi 6. C, vi gør ikke nyt, men til gengæld er vi gode til at få det til at ske. Det I skal høre, det er rap, og det kører, og med hiphop-stil vil vi jer forføre. 21 individer med krop og sjæl, som kan lamme gange ud, så vores lærer bliver født. Nu spørger den kan selv, er det virkelig klar til det, vi vil svare med, hvor vi kommer fra? Du kender nok Køben, siger Havdrup, hvor det en lille flække mellem marker, hvor det mest er fedt. Havdrup er vores hjemby, mindre end en landsby, og vi er meget heldige, hvis vi ser et enkelt fly. Vores vækkeur, det ringer, morgenmaden er klar, vores taske den er pakket, det gjorde vi i går. Vi har overskuddet gejser, det går lige i hjernen, for med en bog og en lærer, der så tæller lanternen. Bedste ved en skole, det er fri kvarter. Vi spiller bold, spiser mad og vil bare have mere. Har vi ikke noget mad med hjemmefra, er det bare kryds i gården, så er boden klar. Den er altid åben, og aldrig er den åben med en mødt eller to, er der fyldt til skål. Sund mad med, det skal til at smage sig. Smil lidt i kø, og snart er du på vej. For os er det vigtigt, at du kan være dig selv. Ligesom et samfund kommer ind her. Vi er 6. C. Hold altid, hvad vi lover, for det giver på i nogen, der tåger. Vi ved, vi har flow, og til sammen er vi kloge. Så læn dig bare tilbage og nyd vores show. Er I virkelig sikre på, I kan jeres shit? Okay, man skal af, du er helt målløs om lidt. Skoleklokken timer, og larmen den forsvinder. For nu er det alvor, og timen den begynder. Jo, her kommer vi med fart og fantasi. En stor sexbilopper med en masse energi. Vores frikvarter laves masser af ballade. Vi larmer lige så meget som en sydlandsk cikade. Vores lyd og kraft sparker bunden ud af kassen. Allerhelst tak til mange år og bassen. Vikarerne, de hader os, det tit de forlader os. Det er svært at holde kæft og bare vise respekt. For tit går vi alt for langt hen over stregen, men når den fede dame synger, vi stopper lejen. Har vi gang, så svært at være ærlig, så yde for at lide, ikke hus eller byde, for det er koncentrationen, og score millionen, og med den på sin plads bliver det lidt at give den sjov. Vi har brug for at røre os og dyrke motion, og lidt ligesom rap er det lejende let, for vi deler ud genialt tekster og ord, og en krimskoncert, det vil fandme være stort!